Dette er en prototype på en online guide. En guide, der skal hjælpe dig til at få overblik over, hvad der kræves for at få en god hjemmeinstallation, og en forventningsafstemning af, hvad det vil komme til at koste dig. Det første vi har brug for er, at du indtaster din adresse eller dit UC-login, så vi kan slå de nødvendige oplysninger op i vores systemer. Hernæst har vi brug for at vide, om du bor i hus eller i lejlighed. Så har vi brug for at vide, hvor mange tv-apparater du ønsker at kunne tilslutte i hjemmet. Det vil sige, hvor mange kabel-tv-dåser du har brug for at kunne se fjernsyn. Her er en slidebar, som du kan trække fra venstre mod højre til at vise, hvor mange tv du gerne ønsker at kunne tilslutte. Nu har vi brug for at vide, hvor mange kabel-tv-dåser du har i dit hjem i dag, og som virker med UC. Det vil sige nogle kabel-tv-dåser, hvor du kan se tv fra UC i dag. På det her tidspunkt er vi i stand til at vise dig dit tilbud. Du kan stadigvæk redigere i oplysningerne ovenfor, og så vil tilbuddet tilpasse sig. Tilbuddet her består af en tegning, der viser, hvad det er, der skal bygges hjemme hos dig. En cirka pris på, hvad det vil komme til at koste at få en tekniker til at lave det. Det er en cirka pris, da alle boliger er forskellige, og da ønsker til installationerne oftest også er forskellige. Nu kan du bestille en tekniker til at komme og bygge din hjemmenetværk, hjemmeinstallation, og du kan vælge at få tilsat dit tilbud på en e-mail. Det vi godt kunne tænke os nu, er at få dine kommentarer på, at det her let, er det forståeligt, er det en guide, du vil kunne finde på at bruge, hvis du stod i situationen, og har du nogle idéer til, hvordan vi kunne gøre den her endnu bedre og endnu mere forståelig og let at bruge. Giv os gerne din feedback direkte på Facebook. Tak for hjælpen.